Hej alle sammen. Der er igennem tiden skrevet rigtig mange bøger om Olsenbanden, om filmene, om produktionen og folkene bag. Men for første gang nogensinde udgives til ukendt materiale i stort format af Olsenbanden Fanclub.dk. I Olsenbanden Fanclub.dk er vi som tidligere nævnt i besiddelse af rigtig mange af Henning Bahs gule notatpapirer, hvor han noterede alle sine idéer til Olsenbanden-filmene ned på. Nogle idéer blev til noget, nogle idéer blev ikke til noget. Men der er rigtig mange timers sjov læsning, hvad tanker og idéer han rent faktisk havde omkring det. Disse gule sider, et udvalg af dem, kunne vi godt tænke os at dele med alle jer fans, og det vil vi få mulighed for at gøre i bogform. Projektet kører som et fundraiser-projekt, hvor man kan støtte projektet med alt fra 50 kroner op efter. Hvis man støtter med minimum 399 kroner, får man et eksemplar af bogen. Det skal dog hertil nævnes, at hvis man ikke når målet, og bogen ikke bliver til noget, så får man pengene tilbage. Man kan til enhver tid følge projektet inde på boomerang.dk. Man skal være opmærksom på, at boomerang det staves med tre ord. Like og del så meget I kan, så vi kan få budskabet ud, og bogen forhåbentlig kan blive til noget. Det skal også lige samtidig siges, at dette er den eneste mulighed for at købe den. Bogen kommer ikke ud i boghandlen på senere tidspunkt. Tak for hjælpen.